velkommen til min lille top 8 med YouTube, som jeg godt kan lide. Og så vil jeg fortælle en smule om det, og det er slet ikke med noget med, at 8'eren, nej, 1'eren er bedre end 8'eren. Det er bare sådan noget random noget, det kunne lige så godt have været, den kunne godt have set anderledes ud, men ja. Men i hvert fald, Spilleministeriet, det er en af dem, som jeg har kigget på mest her i sidste år og i år, fordi det, jeg synes, at det de kommer med nogle fede anmeldelser til spil og sådan noget, og de laver også nogle gameplay en gang imellem, og jeg synes simpelthen, det er super sjovt, grineren. Jeg kan faktisk godt lide Spilleministeriet. Jeg lige fra starten af, så tænkte jeg, dansk YouTuber, som der prøver at blive til noget. Men det viser, at de kunne godt finde ud af det, og de er seriøse om det, de laver, og jeg synes i hvert fald, at de er rigtig, rigtig sjove. Nu ser jeg ikke så mange danske YouTubere det. Men Spilleministeren, det er i hvert fald en, som jeg synes, I skulle tjekke ud. De er rigtig, rigtig sjove, de laver nogle gode anmeldelser og det. Hver gang der er en spil, som jeg vil købe, så er det altid derinde, at jeg lige kigger, om de har lavet en anmeldelse på det. Og 10-4 for dem. Og så tager vi den næste, og det er Sinanes. Og han laver Gmod-videoer med, ligesom mig og Kevin laver en gang imellem med vi gamer også og sådan noget i Gmod. Så gør ham her det samme, hvor han spiller i nogle timer, og så tager han den time og skrætter ud til, at det er kun 3-4 minutter. Og jeg synes simpelthen, det er sindssygt fedt. Han laver en video hver eneste dag, og det er altid 2-3 minutter. Og jeg synes simpelthen, at han er pisse morsom. Det er længe siden, jeg har set nogle videoer fra ham, men det er nok, fordi jeg bare lige har en pause. Men han er super sjov, og han tager det også seriøst med, at når han klipper sine videoer og det. Han tager kun de sjove moment fra, som Kevin også laver på sin YouTube. Men jeg kan godt lide Sinanes. Han spiller også meget sammen med ham, der PewDiePie ting, som jeg synes også, der er en god YouTube, men han er ikke på denne liste. Men det var ham, Sinanes, og så tager vi den næste. Og det er GameCrump. Og GameCrump, de laver også sindssygt mange videoer hver dag. De laver 2 videoer om dagen. Eller der kommer 2 videoer ud hver dag. Og det som der er sjovt, det, jeg ser dem ikke for gameplay og sådan noget. Deres let's play og det. Jo, en lille smule. Men det er faktisk det, som de snakker om. De snakker om alle mulige random ting. Og man ved aldrig, hvad de vil snakke om. Det er sindssygt morsomt at bare at lytte til de der tosser. Jeg synes i hvert fald, at de er rigtig, rigtig sjove, når de laver deres gameplay og sådan noget. Og man ved heller ikke, hvad for nogle gameplay de kommer op med, fordi for det meste er deres gameplay rigtig, rigtig gamle spil, som de tager op. Mario fra PlayStation 2 og Nintendo. De kommer med alt. Man kan sende dem gaver og sådan noget, spillegaver. Man sender en spil eller noget, og så spiller de den, og det er set så fedt, at det de gør sådan, at de bruger rigtig meget tid på deres fans. Og det er sgu så dejligt, altså GameCrump. Jeg sidder virkelig og nyder, hvad de snakker om og sådan noget. Simpelthen så sjovt. Så nu tager vi den næste. Og det er Dr. Face, og han laver, nu tager jeg lige hen til videoer. Han laver Gmod-video med hvad hedder det, SFM-videoer, hvor de der Team Forces-figurer, de bevæger sig og sådan noget. Det er også rigtig, rigtig sjovt, og det er hans humor, kan jeg godt lide. Det er en rigtig, rigtig sjov og dejlig humor. Det er sådan en middelmåde humor, kan man sige, at det er ikke sådan med eksplosioner og sådan noget, og hovederne ryger af og sådan noget. Det er en seriøs humor, som de fleste mennesker nok kan forstå, tror jeg. Men Dr. Face, han er i hvert fald en sjov YouTuber, og ham som jeg nu tager nu, det er også en fra den samme verden.
Dan's Bullshit hedder han, og han laver også sådan nogle G-mod-videoer med, ikke med games, der sådan noget, med han mixer det sammen, så det ligner en video, hvor de bevæger sig og siger noget sjovt og sådan noget, bla bla. og det synes jeg også er rigtig sjovt. Han har også lavet nogle videoer med, hvordan man skal lave sådan nogle G-mod-videoer. Jeg kan sgu godt lide ham, også som person. Han er gået i gang med at lave videoer igen. Han har haft en lang periode, hvor han ikke har lavet noget. Men det er fordi, at han tjener ikke særlig mange penge på sine videoer, og han laver heller ikke særlig meget, fordi han har arbejde. Men Dan Bullshit, ham kan jeg faktisk også godt lide som YouTuber. Så napper vi den næste. Jeg håber, det er okay, hvis jeg laver det på den her måde. Men det er ikke Raptor! Og han er også en pisse sjov YouTuber. Han laver cartoons figurer. Hvad er det? Eller han laver tegnefilm. Og det er for det meste, gør han parodi med, eller han laver parodier på Nintendo og sådan Mario. Og gamle spil laver han parodier på. Og det er sindssygt sjovt. Han har også lavet noget med Iron Man og sådan noget. Og jeg synes sgu, at det han er simpelthen altså griner, men det er jo selvfølgelig også med, hvad man kan lide og hvad man ikke kan lide. Men jeg kan godt lide ham med det, han laver. Og han er også med i Game Crumb, skal jeg lige huske at sige. Og så vi går over til musikkens verden, og jeg laver på et tidspunkt en top 10 med musik, som jeg godt kan lide. Og ham her, han er en af dem, som jeg godt kan lide med hans musik. Det er ikke det hele, som der er sindssygt godt. Han har lavet noget Game Crump musik, hvor han har taget nogle sætninger fra serien, og så har han lagt det ud, og så mixet det rundt, og så lyder det bare pisse fedt. Og jeg kan godt lide, at der er også en anden YouTuber, som gør det samme. Jeg kan bare ikke lige huske, hvad han hedder, men ham her, han laver altid noget, som man ikke har regnet med, der vil komme ud. Og jeg synes simpelthen, at han er genial. Han er ikke en særlig stor YouTuber endnu. Han har 5.000 subs eller noget. Nu kan I ikke se det, fordi min webcam er der. Men han har ikke så mange subs endnu, men det håber jeg på, at han får, og han er faktisk rigtig, rigtig sjov. Så vi går over til næste, og det var Alexander, som der lige skrev det dejligt. Og det er Smooth Macro, tror jeg, der står. Han laver også musik, men han laver musik ud af munden. Hvor han har sat sig selv ind 8 gange, og så laver hver billede, hver hoved af ham, en lyd. Jeg kan lige sætte den på, hvis den kan. Så kan I nemlig se, hvad jeg mener. Sanji er Danmarks nye mobilselskab. Men han er også en genial YouTuber. For eksempel til kaffe hos bar. Han tager dig også sindssygt seriøst. Nu skal jeg bare lige... Sådan der. Hver figur, eller ham, den laver en speciel lyd, og så laver det en noget musik. Og jeg synes simpelthen, det er genialt. Jeg har hørt rigtig, rigtig meget af det. Så det er bare det. Og så den sidste YouTuber, det er selvfølgelig mig, selvfølgelig. Den bedste er den bedste. Nej, okay. Men det er i hvert fald min top 8. Jeg ville gerne have lavet en top 10, men jeg synes ikke, der var flere. Og selvfølgelig, der er rigtig mange YouTube, som jeg godt kan lide. Det er bare ikke nogen, som jeg ser på. Brian fra Danmark, Colorblad, og dem har jeg godt nok også haft den. Men nu ser jeg ikke hans videoer særligt tit. Så ham vil jeg ikke have på den her liste. Men han er også en rigtig god YouTuber. Og Mr. Elite, som jeg også spiller rigtig meget med, han er også en god YouTuber. Men nu har jeg taget dem, som jeg synes, at jeg kan bruge til noget. Og mange af dem, de bruger rigtig, rigtig meget tid på, skal det så lige siges. Så lad være med at blive ked af det derude, hvis jeg ikke lige har taget dig som YouTuber. Fordi der skal altså... en lille smule til, før jeg gider at reklamere for en YouTuber. Mr. Lita, han er også lige okay. Men jeg håber, I forstår min
sans for humor, men det er nogle folk, som jeg kan. Men det er ikke det, vi skal snakke om. Men det er i hvert fald min top 8 med YouTube, som jeg kan lide. Det kan være, at jeg skal lave en top 10 YouTuber, som top 10 danske YouTuber, en eller andet, som jeg ikke måske, men ja. Men I må i hvert fald have en rigtig, rigtig god dag, og tak fordi I så med, og husk at like videoen, hvis I synes, det var godt. Og skriv, om det var okay, jeg brugte det på denne måde, fordi jeg selvfølgelig, jeg kunne godt have lavet det lidt mere professionelt, hvor jeg sagde, top 10, top 9 er, og nummer 8 er, nummer 7 er, og nummer 6 er, og nummer 5, som jeg kører med en af mine andre. Men jeg synes, det her det var en lidt sjovere måde at gøre det på, fordi så får jeg snakket, og så kan jeg se, hvad det er, jeg sidder med. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. Se sådan.